guys, please like and subscribe. Yeah, tak. Okay, today. See no actually. Okay, her er min TV and news. Og her kan man se, at her er min drone. Jeg mener, her er min drone. Og derinde kan jeg se min slik. Ikke? Er det ikke vildt? Okay. Jeg skal lige herover der. Og her er min masser af slik. Men jeg er ligeglad med slik. Her er det flot, ikke? Ja, jeg ved godt lidt under, men sådan det sker. Og her er mit køleskab. Jeg synes, det ser meget pænt ud. Og her er mit bord, man sidder og spiser normalt. Og her må være kopperne. Se masser, der er ikke nogen, men det her er kopperne. Så, og her er min kage, eller kage, og jeg ikke ved, hvad det er, men ja. Og her er min rygsæk, jeg skal i skole nogle gange. Og her er mit tøj til at hænge jakke. Jeg ved godt, du kan ikke se noget, men her, det er noget igennem. Det er noget igennem. Si. Og her er mit første badeværelse. Prøv at se, man kan se igennem. Og de her flotte blomster. Og her er toilettet. Her. De er så flotte, ikke? Jeg elsker det. Se. Det dufter så meget dejligt. Og her, jeg ved godt, det er underligt, men her ligger ikke min sko. Her ligger min sko og de andre sko. Og hvis jeg går op her, og går ind her i min værelse, og her jeg hænger tøj, og skal lige, okay, her, du ved godt, kender godt det her, der er nogen, der ikke kender. Se, jeg skal også gøre det samtidig. Okay, jeg har den på hele tiden. Og her er min lille dyr. Her er min lille abe. Her er min store abe. Her er min huggy-wuggy. Her er min anden huggy-wuggy. Her er min kat. Her er John Dillermand. Det er underligt. Og her er min PlayStation. Jeg har 2. Og man kan rent faktisk se Netflix og YouTube. Glad for det. Og her er min storsøsters legetøj. Jamen, jeg synes det er ok. Her er min masse legetøjer her. Og så skal jeg ind. Okay. Her er min toilet. Jeg er lidt våd før, men nej, jeg mener ikke før. Her dufter så dejligt. Jeg ved ikke, hvad du siger. Kan du høre på det? Hør det her lyd. Kan du ikke høre lyden? Jeg ved ikke hvorfor, men her er min tandbørste og de andres. Her jeg vasker hænder. Her jeg hopper i bad. Og her der er toilettet. Så her der står, alle ved hvad står der her? Only girls allowed. Og så alt det der. Se, Sara og Couch. Mine 2 storesøstre med. Ja, jeg er en dreng. Og jeg er lige glad. Og så står der no boys. Jeg er lige glad. Her er Saras flotte. Masser af flotte ting. Og de har været Tivoli. Se,
De har været 3 klasser, og det synes jeg er vildt. Og så har de været en fest, synes jeg. Det er sejt. Og det er alle mine family herovre. Og det her er Sarah og en dreng, jeg ikke kender så meget, men jeg ved det ikke. Her kan man se, det er mig. Og her er couches, og hun har søgt lavet dem der. Er du klar over, det fylder nok bis hele iPad snart. Men helt selv. Det er vildt. Og her bagved, så har hun lavet med billeder med nogen i 2023. Og tænker, what det vil. Men her er couches VR. Det er vildt. Og det her couch, hun er så sød. Prøv at kigge på hende. No. Og det her er Sarahs yndlings. Dem her drenge. Og det er BTS. Jeg ikke ved hvem. Se. Hun er dem der. Og hun er dem der. Prøv at se, hvor cute hun var. Åh. Slet det her, Sarah. Og her er det flotte billeder. Og her er det Sarah, der begynder at male. Og her er dem seng, selvom det er lidt rodet. Og ja, jeg synes det er vildt. Jeg er snart færdig, okay? Det er den sidste morfars seng. Det her. Ali, hvad laver du? Ali, hvad laver du? Ja, kom lige nu. Far sover lige, men det er min morfars seng. Lige der, du så. Prøv